Weird Strict Dad Chapter 2. Jeg ved godt, Chapter 3 er ude. Der er vi ikke noget til nu, vel? Det gør vi bagefter. Du behøver ikke vade i det spil, vel? God damn it, man. Okay. Så i Chapter 1, der blev vores far overtaget af en dæmon. Og vi skulle sørge for ikke at være vågne, når han kiggede på os. Ellers ville han dræbe os. Hvorfor har jeg en gaffel? Sådan der. Okay. Så vi vælger den her. Nice. Nightmare 10 gange sværere. Nej. Okay, vi vil ikke have nogen med. Vi starter solo. Ikke også? Vi kan klare den uden hjælp. Nemt. Senere samme aften. Okay, så den fortsætter der, hvor Chapter 1 sluttede. Som var tidligt om morgenen. Så er vi bare i gang, eller? Okay, så vi skal have noget middagsmad. Okay, og du skal huske, du skal lave min udlad præcis, som jeg gerne vil have dem, ikke også? Okay, jeg savner mor helt vildt meget. Men i det her spil, der gælder... Okay, klokken er 5 a.m. Fint nok. Hele tiden at sørge for at være fuld drikket. Så tager noget vand. Hvem er der visker til mig? Og så laver vi nogle noodles. Nogle noodles. Det er jo ikke noodles. Okay, det går hurtigt. Så stiller vi dem foran daddy-os. Tricket er, at man laver flere nudler klar med det samme, ikke også? Yes, til mig. Ja. Yeah. Yeah. Nej, jeg er klar nu. Far, har du allerede ædt de nudler? Hvad er det? Far, jeg har ikke sat mig nu, så kan du ikke bare æde nudlerne, vel? Jeg er lige ved noget, mand. Så jeg sidder her, far, ikke også? Spiser mine nudler. Oh god, skal jeg spise dem alle sammen? Okay, så vi har 0 nudler på bordet nu, far. Far, det banker på. Uanset hvad, far, så må du ikke åbne døren, vel? Kan jeg vide, hvem der er, der banker på? Ikke kan jeg vide, hvem der er, der banker på, far. Ikke åbne døren. Lyt til din søn. Ikke åbne døren. Please, det er ham den sindssyge, der er derude igen. For chapter 1, ikke også? Ikke åbne døren, far. Ej, det er okay. Faren er meget stærk, så jeg, det kan jeg sagtens. Du skal ikke åbne døren, når jeg siger det, vel? Ikke åbne døren. Far! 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 What? Okay, den er ny. Ah! Find a place to hide. Base can revive. One time revive. Okay. Yes. Come Kina Fisher revived. Find a place to hide. Okay, så vi gemmer os her. Okay, så han er ude nu. Okay, super. Make an antidote for that. Nej, turn off all lights. Ja, det gør vi. Place random objects. Det der, så vi kan blokere for far. Vi skal udforske kælderen og finde spor. Så skal vi putte sporene ind i en eller anden bog, vi ikke ved, hvor er. Så skal vi kaste en potion på far og se, hvad den gør. Okay, så skal vi spise og drikke. Alright, apropos spise og drikke også, så er vi næsten døde. Vi starter spillet, og vi er næsten døde. Sådan der. Drikker vi den der, og tager vi lige en ny en også, mens vi er i gang. Og så laver vi nogle noodles. Næh, der. Sådan der. Okay, vi har en nudler på bordet. Vi har ikke noget energy. Vi skal huske at slukke lysene, mand. Turn off the lights, ikke også? Vi har en generator, som kører. Please. Please. Ah! Jeg kan ikke nå hurtigt der. Kom nu. Kom nu. Hide. Jeg er egentlig om, hvordan vi overlevede det der. Men det gjorde vi. Det gjorde vi. Okay, så vi får energi af at gemme os. Kan I se det? Okay. Survive the night. Men inden klokken bliver 3, så skal vi have fundet alle ingredienserne. Turn on radio. Yes, man. You need a battery, lol. Så jeg tror, vi er nødt til at refill the generator. Er vi allerede nået dertil, mand? You need a basement key. Hvor er basement key henne? Oh, crap, mand. Okay, vi er ved at dø af iltmangel lige nu. Og vi leder efter en basement key. Den her. Please, basement key. Basement key. Den, vi har basement key nu. Okay, men vi er ved at dø af iltmangel. Vi er ved at... Okay, nu dør vi af ilt. Basement key, kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu, om dørene, om dørene. Okay, fedt, super. Det her spil er 1000 gange sværere end chapter 1. What the crap. Nice. Kom, Kina Fisher revived again. Okay, men vi er ved at dø igen. Okay, så jeg skal fylde den her benzintank på den her. Sådan, nice. Alright, så er vi ligesom i gang, også? Okay, så hernede. Kan vi gå ind i det her rum her? Jeg har en lommelygte. Jeg har en lommelygte, mand. Hvorfor brugte den noget før? Vi går herind, så har vi lige basement key, inden vi lige pludselig skal bruge den. Place alchemy book, open book. Okay, der er ikke. Open book. Så skal vi finde alle de her spor. Er der nogle spor, vi har set indtil videre? Brændende kasser, det er et spor. Random burning object. Yes, yes, det er et spor. Oh god. Oh god, vi gemmer os. Han kommer allerede der, mand. Men vi har kun til klokken bliver 3. Vi har allerede brugt halvdelen af tiden, og vi skal finde 7 spor. Indtil vi har fundet 0.
Okay, vi går. Det der er et spor. Det der, det er døren op til himlen. Døren op til himlen. Yes, random. Aljan, milk leaking, pain sharing. Dørene åbner sig selv. Random food. Jeg har set random food, har jeg ikke? Random whispering. Yes, sirs. Okay. Jeg har set, der er en viske der. Okay, jeg er ikke sikker på, at jeg har set random food. Der er batteriet, mand. Vi har batteriet. Okay, jeg er ikke sikker på, at der er random der er random food. Nice. Okay, men vi er ved at dø af tørst. Det er vi nok nødt til lige at få styr på først. Yes. Okay, drinking glass. Sådan der. Drikker vi lige, inden vi dør her. Fylder vi lige den der. Spiser vi lige den der. Laver vi lige en mad mere. Sådan der. Sætter vi den klar der. Vi har ikke mere energi. Oh god. Okay, jeg har ikke mere energi. Kom nu. Hide. Han ser ikke en dadel, mand. Jeg får mere energi af at gemme mig her, nemlig. Men jeg tror, jeg får endnu mere energi af at lægge mig ned. Hvis jeg lægger mig her, får jeg meget energi, ikke også? Okay, men jeg får slet ikke nok energi. Jeg ved ikke helt, hvordan vi får mere energi. Det der, det er slet ikke nok, mand. Jeg får sygt lidt energi af det her. Klokken er allerede 1 om natten. Okay, vi har batteriet nu. There we go. Tell. Attention citizens. Okay. This message is from the FBI. Okay, besked fra FBI. De har fundet en måde, hvor vi kan kurere min far. Okay. Og mit syn bliver... Okay, jeg skal gøre det inden klokken 3, eller så tager... Han min sjæl. What? Okay, nu får vi alle ingredienserne. What? Okay, fedt. Super. Det er jo bare skønt. Det er jo bare fantastic, man. Vi har ikke mere energi. Vi har noget vand. Kan vi drikke det? Yes. Jeg ved ikke, hvordan jeg får mere energi. Jeg får alt for lidt energi af det her. Random blurred vision har vi. Det er også et clue, er det ikke? Random blurred vision. Okay, er der donuts på fars spor? Det mangler vi at finde ud af. Okay, vi har ikke mere energi nu. Der er en blæksprut. Okay. Lad os lige få lidt mere energi. Nej, det kan vi ikke. Vi er nødt til at... vi skal have noget... Vi skal have noget at spise, mand. Kan jeg komme ud den nøglen her? Yes. Nice. Okay. Det ser ud som om, man ikke går herop og kigger. Så det sætter jeg pris på. Så kan vi bare fylde op her. Han kigger kun ned i kælderen. Genialt. Der er donuts på bordet. Okay. Men klokken er 3. Lige om lidt er den, ikke? Refill the generator. Crap. Okay, nu prøver vi lige at gøre det her i rigtig rækkefølge. Hvis jeg dør sult nu, ikke også? Okay, nej. Donuts var der. Yes. We believe that that potion is a none. Har vi gjort det? Vi dør. Vi dør nu. Hvad skete der? Det er min far. Far, vi gjorde det. Jeg reddede dig. Min far sprang i luften. Min far sprang i luften. Far, nej. What the crap? Min far sprang i luften. Du fejlede. Klokken er 3 om natten. Du nåede det ikke. Hvordan skal jeg kunne nå det her? Det er jo sindssygt. Jeg gættede ikke engang den rigtige elixir. Det kan være forskellige elixirer. Jeg troede, vi havde gættet den rigtige. Okay, det er tid til at begrave min far. Hvad? What the crap? Okay, placer en blomst her. Okay, fedt. Til minde om min farfar Tom og min far Jerry. Hvad er det? Det er min far Tom og Jerry. Jeg vil altid elske dig, far. Jeg vil altid elske dig. Du var den bedste far nogensinde. Den bedste far, jeg nogensinde har haft. Vi ses senere, far. Og jeg har ingen om, hvad den der hånd lige laver der. Det er bedste far. Okay, vi kan købe en bedre flashlight. That's what we gonna do, man. Så har vi en bedre lommelygte. Vi kan også have mere stamina. Den vil vi også gerne have. Den tager vi også lige. Nice. Vi kan også have vores egen avatar. What? Okay, det kommer vi til at skulle bruge. Også vores egen avatar betyder nemlig... Hvad betyder... Reset måske? Reset, så har vi vores egen avatar nu, ikke også? Please. Nope. What? Giv mig mine 50 Robux tilbage. Det er selvfølgelig kun ind i spillet, men det betyder, at vi har vores Sonoco-merch på nu, men ikke kan se det, eller hvad? Det er dør, der åbner af sig selv. Okay, nu kigger vi lige. Dør, der åbner af sig selv. Check. Der er ikke nogen donuts. Check. Okay, men døren åbner, så kan vi komme herud. Oh crap. Okay, vi skal ikke gå derud. Okay, lad os lige prøve at se. Kan vi... slukke lyset? Okay, vi kan ikke... vi kan ikke komme derop, mand! Okay, men vi skal slukke lyset, så vi ikke bruger juice på generatoren, ikke også?
Far, jeg slukker altså de der lys her. Vi skal ikke bruge juice på generatoren. Okay, okay. Så long as stamina virker. Vi er good. Der er folk, der visker til mig. Der er også et spor. Så laver vi mad til mig og far. Værsgo, far. Og okay, så sætter jeg mig der, ikke også? Værsgo. Den får du, far. Du har allerede et den. Super. Spiser jeg den der. Okay, så laver vi lige noget mere mad, mens du står og snakker med dig selv derovre, ikke også, far? Jeg skal ikke åbne døren, far. Det er et monster. Nu har jeg sagt det, ikke også? Må selv... No. Jeg sagde, det var et monster, far, ikke også? Jeg sagde det. Du skal ikke gå ud til ham. Far, jeg laver altså lige nudler imens her. Jeg kommer til at skulle bruge dem alle sammen alligevel. Okay, sådan. Jeg har lavet nudler, en masse nu. Og jeg har et glas vand med ned. Find a place to hide. I'm gonna find a place... Den brænder, den der. Okay, der er blæksprutten på væggen. Blæksprutten er på væggen. Det er også et spor. Der er min far. Han ser nada. Den der gang, så går vi altså benhårdt efter at få lavet en potion. Jeg troede, han smuttede ovenpå der. Gå nu med dig, far. Please. Så kommer han bare skøjt den ned. Gå nu med dig, far. Please, mand. Sådan, okay. Skynder vi os hernede? Ser vi noget mærke? Der er batteriet. Det er lige der. Okay, der er matematik-ting der. Skip all. Tag basement key. Matematik-ting der. Random whispering har vi. Der er den der på væggen. Dør, der åbner sig selv. Okay, vi mangler at finde tre spor. Lad os prøve at se, hvad vi kan finde. Den brænder, den der. Det er kun én ting, der brænder. Er det nok, eller? Hvad er der herinde? What the crap, det her? Der er et æg! Okay. What the crap skete der? Jeg er ingen om, hvad der skete det der. Okay, vi har fundet et æg. Det er jo... Okay. Vent lidt af det. Jeg har fundet en ting, der dræber mig. Bare jeg... Okay. Hvordan kommer jeg ud af den her? Hey, jeg har fået min eget skin nu! Woo! Ja, det er nemlig rigtigt. Jeg har betalt 50 Robux, så I kan alle sammen se, at jeg har betalt 50 Robux for mit eget skin. Nice! Okay, inden vi gør noget som helst. Der er døre, der åbner og lukker sig selv. Check. Der er random blurriness. Jeg kan faktisk gå ned og gøre alt muligt. Fordi dørene åbner og lukker sig selv, så kan jeg gå ned og gøre alt muligt inden... What? Har vi lige fundet den største glitch i spillet? Jeg kan komme hele vejen her. Der er mad, der dukker op rundt omkring. Okay. Okay, den har vi ikke nu. Alright, fint nok. Jeg tror ikke tiden går nu. Vi har ikke startet spillet nu, men vi har allerede fundet de første spor. Der er mælk, der drypper ned fra loftet. Det er også et spor. Random ting, der brænder, er også et spor. Der er batteriet. Den kan vi ikke tage. Okay, den kan vi ikke tage nu. Vi kan ikke glitche det fuldstændig ud. Lad os lige gå ind og se. Nu kan vi udforske det hele jo. Vi skal ikke ind den der igen. Gider ikke. What sker der herinde, mand? Okay. Okay, der er også en dør mere her. Der er flere senge. What the crap er det her? Bare doors? No way in. Okay. Fint nok. Hvad er det skørt der? Okay, vi har fundet de første mange spor. Denne her bliver den. Vi vinder, ikke også? Der er også random mad rundt omkring. Jamen altså, nu har vi den. Det kan jeg mærke. Okay. Nu er det basement key. Jeg har basement key. Ikke nogen donuts. Okay, fint nok. Sådan der. Så sætter vi nogle nudler op. Det er lidt irriterende, det der med, at den bliver blurred. Så sætter vi lige nogle nudler op. Cooked noodles. Så. Goddammit, far, du skal ikke... Okay, far, hvis du går derind, så går jeg herned. This is bad. This is really bad. Okay. Jeg kan gemme mig herinde. Jeg kan gemme mig her. Okay, jeg glider i mælken til gengæld. Lidt irriterende. Men hvis jeg gemmer mig her, så er vi allerede i gang nu. Lige så snart han er væk, så skal vi op til potionbogen. Come on. Sådan der. Potion, my man. Milk leaking, check. Det har vi. Dør åbner sig selv, check. Der er random mad, check. Random blurred vision, check. Skip all, check. Random math equations har vi også, check. Burning object, check. Okay, så vi mangler den sidste. Painting, shining. Hvis det er den, så er det her ingredienserne. Painting, shining. Kan vi finde et billede, der skinner? Hvad for et billede, der skulle skinne? What? Jeg ved det ikke. Painting, shining. Okay, turn off all the lights. We can't do that, man. Check. Vi lige tændte. Crap, det var slukket. Okay. Gas can, check. Luk døren. Fuck, bare kan være den. Okay, så jeg tror, vi har gættet den rigtige nu. Ikke også? Hold op. Jeg tror, vi har gættet den rigtige.
Det kan kun være den her, ikke også? Så vi skal bruge Milkshake Crystal Orb Magic Orb. Milkshake Crystal Magic Orb. Det er de første, vi skal bruge. Sluk nu. Okay, Milkshake. Er der en af dem her, der er en Milkshake? Milkshake. Check. Okay, så vi tager Milkshaken. Place Ingredient. Check. Crystal. Awkward Potion. Nice. Crystal. Yes. A Magic Orb. Yes. Sådan der. Okay, jeg er ved at dø af tørst. Så vi drikker lige. Åh, jeg har brug for noget mere energy. Energy mains. Giv mig noget mere energies. Jeg har også brug for noget mere. Jeg er ved at dø sult nu. Det her spil er sygt svært. Jeg skal op og have noget sult. Jeg skal op og stille min sult. Nødt til bare at gå. Nødt til bare at go for it, man. Okay. What? Okay, vi får energi at være herinde, så det er fint nok. Min far kommer der og tjekker. Tjek du bare løs, far. Tjek du bare løs. Jeg bare vil have en potion. Det skal du ikke tænke på. Det skal du ikke tænke på, mand. Okay, kom så. Kom. Okay, here we go. Op og have noget mad. Okay, refill the generator. Crap. Gør vi lige om lidt. Så er det den her. Sådan der. Refill generator. Yes. I did it, man. Luk døren. Luk døren, blev sagt. Okay, skal vi se, hvad for nogle ingredienser vi skal bruge nu. Jeg er ikke sikker på, at det er den rigtige, men jeg håber rigtig meget, at det er den rigtige, vi har her. Vi skal bruge spaghetti, awkward potion, brain of flaming fruit. Spaghetti, awkward, brain of fruit. Okay. Okay. Spaghetti. Det er. Awkward potion, var den der. Brain. Yes. Og en eller anden frugt. Flaming fruit, den her. Har vi lavet potion nu? Okay, hvordan får jeg take potion? Vi har mystical milkshake mix. Crap! Nej. Jeg tør ikke smide den på, mens jeg ved. Jeg tror, vi skal smide den på, mens han sover. Please. Okay, vi drikker noget vand imens. Nice. Alright, er vi klar? Er vi klar til at prøve at smide den her potion på ham? Jeg ved ikke, vi er ikke sikre på den rigtige. Hold nu op. Throw potion. Lad os prøve at se, hvad far gør. Var det den rigtige potion? Please. Vi har kureret, far. Nice. Er det der far, der er kureret, eller? Ser han sådan ud, når han er kureret? Far, du er tilbage. Jeg kan stadig ikke se noget, men det er fint nok. Hvad skete der lige? Jamen, du vil ikke tro det, far. Nu kan vi godt tænde lyset igen, kan vi ikke? Please. Sådan der. Du blev besat igen, far. Mens jeg lige tænder lyset her. Og æder nogle nudler. Sådan. Det er rigtigt. Det kan jeg godt huske nu. Ja, mand. Jeg har mere benzin, hvis det skulle være. Jeg skulle have lyttet til dig. Ja, kom her. Der er gratis vand. Den tom. Der er nudler ude i køkkenet og alt muligt, mand. Jeg skulle ikke åbne den dør. Jeg er meget ked af det. Jamen, du. Bare rolig, far. Jeg er her til at redde dig. Det er okay, mand. Hey, det er ved at være sent nu, ikke også? Så vi bare gå i seng, og så får vi en god morgenmad klokken 6 a.m. Ingen grund til at råbe, far. Morgenmad klokken 6 a.m. Jeg er klar. Men ingen grund til at råbe. Helt seriøst. Vi fik et win! Så er der morgenmad. Ja, vi er stadig besat, fordi dørene åbner og lukker. Noodles. Skal du også have nogle nudler, far? Eller skal jeg bare med alt? Min mor er kommet hjem! What? Nu stikker det helt af, det her spil. Hey mor, hvad så? Hey med jer. Jeg er totalt meget savnet her, mens jeg var nede efter mælk. Far, skal du have de der nudler, eller kan jeg bare tage dem? Jeg er ked af, at jeg kommer for sent hjem. Ja, kan du gøre noget ved dørene, der åbner og lukker, og mit syn er sløret og sådan noget, men kan du gøre noget? Det er okay, mor. Kom og spis med os. Jeg har lige spist alle nudlerne. Det vil jeg rigtig gerne, men jeg er nødt til at lige lave nogle ting først, så spiser vi sammen senere. Okay, men bare du laver flere nudler, fordi nogen har spist alle nudlerne. Jeg kigger på far. Yes. Ses, mor. Hvordan har du det, knægt? Okay, altså, jeg synes det er lidt mærkeligt, at vi har fået dæmonen væk, og dørene stadig åbner og lukker og sådan noget, men alt andet lige, så har det godt, far. Jeg har dejligt. Jeg har savnet mor rigtig meget. Det er en lang ending der. What the crap, man? Nej, far. Du skal ikke åbne den dør. Jeg sagde nej. Okay, men åbner den dør af sig selv måske? Men du skal heller ikke åbne den, mor. Please. Nej, mor. Mor, lad være. Mor, jeg magter ikke at lave en potion mere. God damn it. God freaking damn it.
Dammit! Så taber han bare sin stav. Jeg tror, han ved en fejl efterlod noget, sagde min far. To be continued. Og det gør den allerede nu i chapter 3. Og du skal smide hashtag chapter 3 i kommentarerne lige nedenunder. Så laver vi den. Ah, det gør vi. Vi skal vide, hvad der sker, mand. Der er lige nu 30% på det graffiti merch, der er tilbage. Og hvis du drømmer om at blive en ægte gamer gangster i mega flotte farver, så er det ved at være sidste chance. For der kommer ikke mere hjem på lager, når det sidste er væk. Og hvis du gerne vil have flere kills i Fortnite og samtidig være en pro gamer, så er der også lige nu 10% på pro gamer, mus og tastatur. Og så tænker du nok, hvad med det helt nye 200k merch? Er der også tilbud på det? Og ja, det er der for dig, der ser den her video. Du kan nemlig bruge den rabatkode, der står på skærmen lige nu, og få 10% rabat på alt. Også 200k merch, og også de ting, der allerede er tilbud på. Til sidst vil jeg bare gerne sige tak til alle jer, som udover at se mine videoer og også køber merch, kommer til mine shows, er medlemmer på kanalen. Det gør en direkte forskel for mig, og uden alle jer, vil kanalen ikke være det, den er i dag.